Allerførst, når man tager skinnen ud af posen, så skal man finde ud af, hvordan skinnen skal vende. Denne her tip, der sidder her, skal vende op mod patientens næsetip, altså tip mod tip. Hvis patienten skal have fri bevægelighed, så låser jeg den her tip op, og så har patienten fuld bevægelighed. Hvis patienten skal have fuld bevægelighed, og jeg har låst den her op på den ene side, så låser jeg også den op på den anden side. Så kan patienten jo fuldt bevæge benet. Skal patienten have en begrænset bevægelsesmulighed, så er det ofte, det kan være fra 0 til 30 grader, så tager jeg den, der hedder ekstension og sætter i 0 grader. Og ekstension, altså hvor meget kan patienten strække benet. Og så sætter jeg fleksionen til 30 grader, altså hvor meget kan patienten bøje benet. Hvis jeg indstiller det på den ene side, så indstiller jeg det samme på den anden side. Så har patienten begrænset bevægelighed fra 0 til 30 grader. Så gør jeg stropperne her så lange, som de kan blive, fordi så har jeg mest muligt at arbejde med, når jeg står med patienten og skinnen. Så jeg løsner alle velcro-stropperne. Og sætter dem fast igen. Så er skinnen så stor, som den kan blive nu. Så åbner jeg stropperne her. Og folder skinnen ud. Skinnen den kan teleskoperes i længden, og for voksne vil det næsten altid være nødvendigt, at man laver skinnen længere. Det er vigtigt, at skinnen ikke sidder op i skridtet på patienten, men alligevel er så lang, så den dækker længst muligt af benet. Den, der sidder lige under knæet, vil vi rigtig gerne have til at sidde ovenover patientens lægmuskel, så skinnen ikke glider nedad. Den er med til at holde skinnen oppe. Her bag på benet, altså de her pads, de kommer til at sidde bag på benet. Og det er meningen, eller ikke meningen, men man kan pille dem af, hvis det er nødvendigt. Og så klipper man dem bare kortere, hvis patienten har så tyndt et ben, at de bliver i vejen, når jeg lukker skinnen om patientens ben. Så de sidder bare fast med velcro, og dem klipper I bare til, så det passer. Hvis jeg teleskoperer skinnen, den ene skinne, så teleskoperer jeg også den anden skinne, så de får samme længde. Skinnens stropper her er tit for lange, og det er muligt med alt med velcro, og det er muligt, at man bare piller det her krokodillenæb af, klipper skinnens stropper i den længde, man gerne vil have, og sætter krokodillenæbet på igen. Sådan.